Tillykke med den nye S9 drone. I den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du kommer rigtig godt i gang. Lad os få dronen pakket ud af kassen, så vi kan se, hvad der er nede i. Wow, der er den. S9 i den hvide. Den findes jo også i to andre farver, en sort og en grøn. Den stiller lige herover til siden. Så er der et par manualer, en gul og en hvid. Den tror jeg også lige ligger her. Længere hernede i, der er senderen. Og så er der en lille kasse med et par ekstra dele nede i. Sådan der. Så kan jeg godt stille kassen lidt til side. Der er sådan et fedt helispot på, og der er faktisk lige et par gode informationer omkring droneregler, som man nok lige bør hoppe ind og tjekke, inden man flyver. Hernede i kassen, der ligger alt det ekstra styr, du skal bruge for at kunne komme i gang med at flyve med din S9. Der ligger batteri og lader, og så ligger der sådan en lille pose med et understand og fire propelbeskyttere. Og lad os bare få monteret det på. Nede i posen ligger der også en lille skruetrækker, som du skal bruge, når du monterer de her propelbeskyttere. Propelbeskytteren, den monterer du bare lige ned ved siden af vingen, eller propellen. Og så kan du lige spænde den fast med den her lille skruetrækker, som følger med i kassen. Og mens jeg lige går i gang med at montere de her propelbeskyttere, så tror jeg lige, at jeg vil sætte batteri til at lade. Batteri, de skal nemlig oplades, inden man går i gang. Nede i den her pakke med ben og ekstra propeller, propelbeskytter og skruetrækker, der ligger nemlig en lader og et batteri. Batteriet, det er et 7,4 volt 600 mAh batteri. Og jeg har sådan en USB-adapter, jeg bruger, når jeg lader batterierne. Og der skal man lige bemærke, at på S9'eren, der må man maksimalt bruge en 2 amperes adapter. Det vil sige, hvis du har en USB-adapter hjemme for f.eks. en iPad eller lignende, så kan de være for store. Så det er enormt vigtigt, at du lige går ind og læser på din adapter, hvis du bruger sådan en, at du skal f.eks. på min adapter her, der hedder den output 5 volt, og så hedder den 1 ampere. Og den her S9'er må bruge en maksimal 2 ampere adapter, så hvis du har en 2,1, jamen, så er den altså for stor, så skal du have fat i en anden adapter. Laderen monteres ned i USB-adapteren, sådan her, og batteriet i den anden ende. Jeg tror lige, jeg gør det, at jeg smider laderen tur i stikkontakten. Jeg kan lige pakke den op en gang her. Sådan der. Og så ryger den over i stikkontakten en tur. Så kan jeg se, at laderen den blinker pænt rødt derovre. Og når den blinker pænt rødt, så monterer jeg batteriet i laderen. Sådan her. Og stiller den til side. Så begynder laderen at lyse konstant rød. Og når den går ud, jamen, så er den færdig opladt. Lad os få monteret resten af de her propelbeskyttere på S9'eren en gang. Det er bare at klikke ned på plads og montere. Sådan der. Og den sidste herovre. Det er sådan, når man lader sit batteri, og når det er opladt, så skal man altså frakoble laderen. Det går ikke, at man for eksempel lader batteriet liggende i laderen. Sådan her. Altså, hvor laderen ikke sidder monteret i noget, men batteriet sidder koblet til laderen, så kan batteriet simpelthen blive afladt og tage skade. Man må heller ikke lade det sidde i dronen, og man må heller ikke lade det sidde i laderen, selvom det er opladt. Så snart laderen slukker, det er opladt, så bør du altså frakoble batteriet, for at undgå at give batteriet skader. Batteri er sådan et lithiumbatteri, og det er sådan et enormt kraftigt batteri, som sikrer dig lang flyvetid og masser af power i dronen. Men lige på batterier har den her, de er så godt stykker, hvis de behandles forkert. Derfor bør du altid frakoble det laderen, når det er færdig med at lade, og frakoble det dronen, når du er færdig med at flyve. Så blev dronen samlet. Jeg har spændt de fire propelbeskyttere fast og monteret benene hernede under. Så skal jeg i gang med senderen. Senderen åbner du lige her bagved. Og bemærk, der er plads til skrue. Men der er ingen skrue. Og det er fordi, vi godt kan lide, at det er pisseirriterende at skulle til at fikle med skruer, når man skal have batterier i senderen. I senderen der skal du montere fire gode AA-batterier. Lad nu være at bruge batterier af dårlig kvalitet, så sikrer man altså, at man får problemer, når man flyver derude. Brug kun gode batterier i senderen. Så slipper du for forstyrrelser og signalproblemer. Så jeg monterer lige fire AA-batterier i senderen. Sådan der, og i med lågen. Og det skal lige sige klik. Sådan der, så sidder batterierne pænt fast derinde. Jeg kan lige prøve at tænde en gang. Det spiller. Lad os lige løbe senderen igennem. Senderen har vi gået lidt igennem på den her lille gule seddel. Og på bagsiden af den her lille gule seddel finder du også lige et par gode råd, du lige bør løbe igennem. Men lad os lige her i videoen løbe igennem, hvordan du bruger de her knapper korrekt. Senderen er egentlig rimelig simpel og faktisk ret avanceret på samme tid. Og det betyder, at der ikke er så mange knapper på senderen, så den er nem at holde og flyve med. Men de knapper, der er på senderen, faktisk har flere funktioner. Man gør det, at man starter dronen, og så kan man vælge at sige take off. Altså man kan trykke på en knap, one key take off.
Og det gør man faktisk ved, at den styrepind, hvor man normalt ellers giver højde og tager højde, ja, det kan godt være, at vi lige skal leve styrepinden igennem først. Herover på den her styrepind, der flyver man opad, og hvis man trykker ned, så flyver man nedad. Hvis man på venstre styrepind rykker til siden, jamen så drejer den om egen akse, egen, hvad hedder sådan noget, lodrette akse. På styrepinden herover i højre side, jamen der krænker du S9'eren fremad og tilbage. Og hvis du rykker til højre, jamen så flyver S9'eren til højre, og hvis du rykker til venstre, så flyver S9'eren til venstre. Hvis du trykker ned på venstre styrepind, så er det one key takeoff, det vil sige, så starter motorerne, og dronen letter. Og hvis du igen trykker på venstre styrepind, jamen så begynder dronen at lande, og du kan hele tiden styre dronen, mens du lander, så hvis du er på vej ned og lander i en potteplante, jamen så kan du godt lige styre væk, så den lander pænt ned på gulvet. Over i højre side, der har du, hvis du trykker ned på højre styrepind, så aktiverer du headless mode. Og headless mode er en ting, som kan gøre det nemmere for dig at flyve, og vi kan godt lige tage det ganske kort. Hvis senderens antenne peger samme vej som dronen, når du tænder for den, så tænder for dronen og tænder for senderen, og antennen og næsen peger samme vej, jamen så kan du faktisk aktivere headless, dreje dronen, og så stadig flyve mod dig selv, når du trykker tilbage af mod ja, altså når dronen ikke er headless, så flyver dronen jo frem, når du trykker fremad på pinden, uanset hvilken retning den vender. Hvis du har headless aktiveret, og du bruger det rigtigt, jamen så flyver dronen mod dig selv, hvis du trykker pinden tilbage, uanset hvordan dronen vender derude. Det er altså kun, hvis man bruger det korrekt, altså når næsen og antennen peger samme vej, når man tænder dronen og tænder senderen. Heroppe ovenpå senderen sidder der to knapper. Herover i venstre side, der vælger du mellem lav, medium og høj hastighed. Og hvis du holder den nede i 3 sekunder, så er det sådan en form for panikknap, så slukker dronen alle motorerne. Så hvis den er ude i sted, hvor du kan styre den eller ikke kan se den, og det er sidste udvej, jamen, så kan man holde panikknappen nede i 3 sekunder, så slukker dronen. Herover i højre side sidder der også en knap, og det er loop-knappen, så hvis du flyver rundt derude og trykker på den og vælger en retning, jamen, så looper dronen. Og hvis du holder den nede, så aktiverer du noget, der hedder One Key Return. Den kan godt være lidt farlig. Du skal ikke bruge One Key Return, før du har lært at bruge headless. Kort fortalt sker der det, at dronen flyver imod den retning, den tror, at senderen er. Og den bliver ved med at flyve, så du skal selv, når den kommer hen imod din sender, give et styreinput. Det er ikke Return to Home, som lidt mere avanceret droner med GPS. Det er, dronen gætter sig til, i hvilken retning den skal flyve for at komme hjem til senderen. Jamen, så nåede vi senderen lidt igennem. Den har et par trinknapper hernede, og når dronen letter, og den for eksempel trækker en smule mod venstre hele tiden, selvom du ikke laver styreinput på pindene, jamen, så skal du finde ud af, hvilken pind flyver mod højre på, om det gør den på den her pind. Og så skal jeg trimme, så hvis dronen flyver mod venstre, så skal jeg faktisk trimme mod højre på senderen, og så flytter dronen til med sit nulpunkt, så på den måde kan man få dronen trimmet korrekt ind, så den står næsten helt perfekt i luften. Bemærk lige, at en quadcopter, den her aldrig står helt stille, men man kan godt få dem til at stå rimelig stille, hvis man flyver indenfor. S9'eren er en inden- og en udendørs drone. Det betyder, at hvis du flyver indenfor, så skal du nok have lidt god plads i en ret stor drone. Og hvis du vælger at gå udenfor, så bør du gøre det i vindstille vejr. Det er i hvert fald ikke nemmere at flyve, hvis det blæser rigtig meget. Så start med at flyve, eller flyv altid i vindstille vejr. Og skulle du være så uheldig at styre dig ned eller ramme et eller andet, så kan droner gå i stykker. Det første du bør gøre, det er lige at løbe den igennem for skader. Har propeller nogen hakker, skal de altså skiftes. Og så kan du nulstille gyroen. Og det gør du egentlig bare ved at slukke dronen og slukke for senderen. Stille dronen på et bord eller en plan overflade, tænde for den og derefter tænde for senderen. Hvis det er sådan, at dine propeller har fået skader, også selv bittesmå skader, så bør de udskiftes. Det er sådan, at hvis propellerne får nogle skader, så kan der opstå nogle vibrationer, som kan have nogle skadelige effekter enten på dronens elektronik eller på dens motor. Så sørg for at gå propellerne nøje igennem. Hvis de har nogle hakker, så få dem skiftet. Og når du skifter propeller, så skal du huske at montere den rigtige propel det rigtige sted. Der sidder 4 propeller på dronen, og de er faktisk ikke ens. De her 2 propeller hedder B, og de her 2 propeller hedder A. Og det har noget med at gøre, hvilken retning de roterer, når motoren er tændt. Ned under propellen kan du se et tydeligt B eller et tydeligt A, det står hernede. Og ovenpå på dronen her ved motoren står der også et tydeligt B eller et tydeligt A, det står lige her lige ved siden af, lige oven på motoren. Og der skal du selvfølgelig sætte en B-propel på
propelplads og en A-propel på en A-plads. Nede i posen lavet ben og propelbeskytter ligger der også ekstra propeller. Lad os få gang i den her STI. Det jeg gør, det er, at jeg lige åbner hernede til batterilugen, og så skal jeg have batteriet monteret i. Sådan der. Så kan jeg tage batteriet og montere det pænt i dronen. Klik. Og lægge stikkene pænt ind på plads. Sådan der. Og lukker for den igen. Og her har jeg ligesom i tv-køkkenet snydt lidt, og allerede monteret et batteri, der er noget power på. Så tænder jeg for dronen hernede på on-off-kontakten. Den skal bare nedad, når jeg holder næsen på dronen op. Og så kan I se, at det begynder at blinke, både i de røde og de blå dioder. Så stiller jeg dronen på en plan overflade. Så tænder jeg for senderen. Og så skal jeg for at aktivere dronen køre gassen helt i top og tilbage helt i bund. Og så kan man se, så lyser de fire dioder i dronen konstant. Og så er vi klar til at flyve. Man kan enten vælge at trykke One Key Takeoff, så starter motoren på dronen, og dronen letter. Man kan også lave det, der hedder omvendt Snake Eyes, hvor man kører venstre styrepinde ned i venstre hjørne, og højre styrepinde ned i højre hjørne. Så starter motorerne, og så er det altså dejligt, når vi letter. Rigtig god fornøjelse med din nye STI.